Velkommen til podcasten, og masser at snakke om. Jeg rimer, snakke om, jeg får net, vi har lidt af hvert, og håber I kan lide mine ting, og vi kan starte med den kæmpe nyhed, som jeg fik i går, kan man sige. Det handler lidt om fodbold, men Erik Ten Hag, han er fyret, og det kan jeg godt lide. For det, han var ikke god nok i United, og den nyhed jeg fik i, der skulle kl. 1 cirka, og og United har fyret deres træner, meget lækkert, de har det, og jeg synes det er rigtig fint, at de har skaffet af med ham, og så har fundet en anden. Håber han kan være bedre, og jeg er ikke nogen rigtig fan, men bare lige sige det, og hej. Hvor skal vi starte? Vi kan godt snakke lidt om Formel 1, og en af de, jeg synes, top 3 bedste Formel 1 løb i den sæson. Og min holdning er, at kunne starte med FIA. Det er næsten godkendt. Udover Pettis, han fik kun en 5 sekunder, for han var forkert i startbussen. Han skulle have haft 10 i mening, men 10 sekunder. Og det er min mening. Og han burde have haft 10 i stedet for. Og 5 var alt for kort. Og og Magnussen fik point. Og Max Verstappen fik 20 sekunder straf penalty. Og det var fair nok. Han kørte som stream. Men det var han ikke. Hvis han lavede noget lignende, tror jeg, han fik, black flag. Hvis ikke hvad black flag er, det men diskvalificerer køren, hvis man laver for meget ting, for meget penalty, eller det der. Der er ikke nogen, der er i hvert fald, mener ikke, jeg ikke hængt op på det, men og i min mening, det var, han skulle ikke, hvis han gjorde lidt mere endnu, så tror jeg, at hvis han havde ramt ham rigtig hårdt, så tror jeg, han blev disket, og det er fint. Men min mening er, at han ikke skulle blive disket, men og man starte lidt det, og crash så, det er før, jeg synes, det er ikke helt i racen, det var, Amber kunne sagtens godt få et straf på 3 pladser, kunne han godt, men den kunne gives, og den ikke kunne gives. Det er jo lidt en blanding. Og der er sådan en racing start. Og der skal ikke så meget i udover de her 2 træninger. Jesus, hvor mange crash der var i træningen. Og men udover det, de 2 crash sådan i det mener der var. Jeg så det hele på telefonen. Han sådan meter. Og jeg glæder mig til den inden at der er en 2 ugers pause. Og bare næsten se, jeg håber at Pettis bliver skiftet ud inden jeg har et jeg håber det er Pettis bliver skiftet ud inden hvad det nu. Han kunne nemt blive skiftet ud i hvis han ikke kører god Grand Prix
i den der nu Sao Paulo, så tror jeg, at ja, han bliver skuffet med ham. Og ja, Kim Magnussen kørte en rigtig fin. Og ja, og ja, er der mere sådan kontroverser, jeg vil sige noget om. Og jeg håber, det Perez han bliver skuffet inden den Grand Prix, inden Las Vegas Grand Prix. Det der vil jeg rejse, men der skulle se FCK og Lyngby. Og var lækkert. Og ja, jeg skal også noget prediction, men det gør jeg bagefter. Jamen tid, jeg skal også spille et YouTube. Ja, der har jeg spillet rigtig meget af. Jeg har også købt en lille pack, men det er ikke så dyrt. Så rigtig penge på, men ja. Og ja, rigtig penge på, men ja. Det var på et tilbud. Så meget grineren. Og ja, jeg købte lidt mere Italien, og så købte lidt mere Frankrig, og så købte jeg Spanien og Portugal. Den til især. Så jeg købte alle sammen, en af mangler en, men det tager jeg bare. Jeg kan købe andet garage. Jeg håber man kan. Og ja, og jeg snakker med fans. Og ja, lidt med ugen. Så har jeg kunne desværre ikke nå spænde så meget, fordi det, ja, men jeg kunne ikke nå lave så mange julegaver, men ja, må bare gøre det næste weekend. Jeg har en weekend nu, før jeg skal rejse, så, men det er ret. Og ja, og jeg bestille nyt pas, for jeg skal nyt pas, så meget griner. Og nej, altså, det er noget nødvendigt, jeg skal have, for jeg har ikke noget. Jo, jeg har kørekort, men jeg skal nok passe den god nok god idé. Men vi fikser det. Ja, og så ja, har vi noget mere? Jeg skal bare spille rimelig meget Eurotruck. Og ja, jeg har næsten 3 millioner på den konto. På den der Eurotruck-konto. Ja, og når jeg har afnøret den der, tænker jeg køber en garage i Stockholm. Jeg tror ikke, det kan noget det der, faktisk også op til nogle par videoer. Men jeg har ikke spillet så mange, og jo, kan jeg sådan lige sige, at afstand, jeg har den der, ikke min reparat, men min off-gang kan jo gå rigtig fint. Jeg har ikke spillet så mange kampe i weekenden, men ja, faktisk der var tid, men ja, udover at hvad nu, det bliver på anden pladsen. Jeg har bare en sådan Arsenal skal lige nu spille i Conference League, Europa League. Og ja. Og ja. De får en ikke den bedste start, for jeg ligger på anden pladsen, og vi ligger på første. Så FCK ligger på første pladsen. Og ja. Jeg er overrasket, at de så lort. Og ja. Det gør det kan jeg på og høre med. Men ja. En af de nice ting, der er sket, det er, at ja. Så har vi lavet det der, og så har vi ikke så meget lavet. Udover det, så har vi bare arbejdet for nye poser i går, mener. Ja, og ja, og så har vi ikke der så meget. Og ja. Men ja. Det er lidt random, men ja. Har vi ellers lavet noget udover at har jeg set nogle fodboldkampe?
Jeg kan huske det, fordi jeg har set sommerformen 1. Jeg så andet. Jeg tror ikke, jeg så nogen kamp. Jeg så Mestui-kamp. Og lidt med United, men jeg så også United-kampen. Noget af den, mener jeg. Men jeg synes... Nej, jeg så ikke nogen United. Jeg kan ikke huske hvilken kamp. Jeg så heller ikke Brentford. Men ja, jeg synes, det var en... Jeg ved ikke, om jeg skal snakke, men ja. Udover det, så... Ja, er der ikke sket så meget mere endnu. Håber på, at næste uge kan der tage lidt mere, men det er okay. Og jeg er i gang med podcast nu med dem. Jeg ved ikke hvornår, men jeg har taget den i en weekend. Ja, dem, som ikke havde optaget, men ja. Ja, den i 3 weekend nu, mener jeg har. Men den i 3 podcasts, så skal jeg optage. Men ja, FCK kampene, men ja, der er sådan en snart landsholdspause. Lidt nederen. Men ja. Og der lige nu, der spændes der det der, men jeg gider ikke på digt. Men ja. Ja, jeg vil snakke lidt mere fodbold. Nej, lad os se, hvad der er lavet ude. Ja. Men det er ikke noget mere udover købt. Ja, det en. Købt det sen. Det går jeg går. Og ja, ikke så meget andet. Så bare stille og roligt. Og ja. Men ja, meget nice. At ude på tilbud. Og jeg snakkede til fans. Det gjorde i weekenden. Og meget hyggeligt. Og Discord server, som der er ikke mange der bruger. Men før jeg har fået lidt subs. Men ja. På min kanal. Så ja. Og ja. Men yes. Jeg tænker bare, vi skal have skrevet alle sådan. Kan man nu skrive til. Nej, det gør jeg ikke. Jo, det har jeg. Og jeg vil bare lige sådan ting. Ja, men skriv det tilbage, hvor mange point jeg har fået. Der er ikke bare lige sådan ting. Jeg har ikke fået så mange point. Det er lige før, at jeg har fået lige så mange point som sidste uge. Og ja, vi vil godt snakke om Leicester Nottingham. Og jeg synes Leicester, jeg så i kampene, ikke så mange, men jo, så jeg Aston Villa, tror jeg. Mener jeg så Aston Villa, ved jeg ikke, jeg kan ikke huske, men så nogle kamp. Og ja, lad os se. Leicester skulle vinde 3-1. 3, nej, Leicester skulle vinde 1-0, men det blev 3-1 til Nottingham. Og ja, så er det Aston Villa skulle vinde 3-0. Bournemouth, men det ender 1-1. Brentford og Ipswich 3-1. Men det blev 4-3 til Brentford. Brighton skulle 4-0. Men det blev 2-2. Og Manchester City vinder 1-0. De skulle på de 2-0.
med over Everton 2-1. 1-1. Og den side jeg har, det er kun 2 point. Ikke skide godt, men ja. Så har jeg Chelsea, Newcastle 4-0. Nej, 4-1. 4-1. Ja, men det blev 2-1. Og sådan syg. Og Peter Palace, Tottenham. Tottenham skulle vinde, men det blev 1-0. Crystal Palace. Og ja. West Ham. Og den største overraskelse i den her uge. West Ham 2-1 til West Ham. Og nu er Ten Hag ude, hvis du ikke vidste. Og Messerweek, den eneste sådan kamp, jeg havde rigtig. Jeg havde 2-2. Og ja, vi kan også lige snakke om andre fodboldnyheder. Ting, der var bandet over. Ja. Og FCK. Ja. Så. Og ja. Og Brøndby FCK 2-2. Men der må bare ikke, jeg mener ikke, der må være tilskuere ude, bag tilskuere med til FCK og Brøndby FCK og FCK Brøndby, hvor der ikke udkom tilskuere. Udbanefans. Det er fair nok, fordi der var masser af hundegains, der smadrede, men ja. Og ja. Men ja, udover det, så ja, skal jeg bare bruge det. Hesten. Er der mere? Nej, jeg ved ikke. Men vi kan lige finde. Udover at jeg har nok en plan over en video, jeg skal lave hver uge. Så jeg kan finde ud af på min kanal. Så I kan bare kigge, hvis der er nogle videoer, som I vil se. Ja, der kommer til at være i morgen ikke nogen. Så kommer der min den der top snart, tænker jeg, og dernede tænker jeg 3 videoer skal optage. Og ja, meget grin ham. Men ja. Men jeg tænker bare, at vi optager nogle andre videoer nu. Og tænker bare, at vi går. Og ja, vi snakkes. Bare lige sådan en ting, jeg er ikke helt færdig nu, men jeg mangler bare lige predict det sidste kamp. Men jeg kan godt optage det sidste. Så vi ses. Ikke helt. Hej, Frankens. Og vi er tilbage. Og vi har bare nogle fortsætter, vi skal snakke. Og vi har Newcastle Arsenal. Det er rundt 10. Og ja, jeg har sagt, Arsenal vinder 2-0. Så Bournemouth, som er Man City. Ja, City, de vinder 3-0. Ipswich Leicester 1-1. Liverpool og Brighton 2-1. Nottingham og West Ham 3-1 til Nottingham. Sheffield United Everton 0-0. Og Wolves og Crystal Palace 2-2. Så vender jeg om. Der er 2 midweek kampe. Jeg ved godt, der er det der, men og en af de 2 midweek kampe, det er Tottenham og Aston Villa. Jeg siger 3-2 til Tottenham. Og næste kamp, det er ja, Man City, Arsenal City, som er nogen med, så har man United fået en ny træner til Nakan fyret. Det er rigtig fint. Men ja, han skal lige først forstå testen først mod. De har også en kamp, de skal spille i morgen. Og ja, lad os se, hvad han kan. Og det er en test for ham. Og ja, men de skal slå Chelsea
Og jeg siger 2-4. Chelsea vinder 4-2. Og ja, sidste kamp i den her runde. Måske lidt urealistisk, men ja, Fulham møder det. Og jeg selv elsker Brentford, og fordi der er 3 træner, og ja, men ja, jeg siger 2 til Fulham, og 5 til det andet. Og ja, så har jeg lavet det, og ja, og håber I kan lide det, og det eneste så sige det er, at jeg er lige gamer, når jeg har lavet lige optaget end det jeg skulle, så jeg synes lige jeg er faktisk fri i dag, det er dejligt. Og jeg håber snart der kommer en, jeg ved ikke hvor meget stream der kommer i næste uge, men for I ved hvad der kommer, jeg finder noget ned om hvad der kommer. Og jeg synes det der Pets Go, det er mega grineren. Jeg tror ikke hvorfor ikke folk gider spænde det, men jeg synes det er mega grineren. Jeg kommer i hvert fald til at spænde alle optængerne. Og ja, men jeg tænker bare, at vi ses i næste podcast, og ja, vi ses. Hej.